Hvis ansvar er det at købe et kondom? Kondomet kan købes i et supermarked eller som her på det lokale apotek. Den ansvarlige unge sørger selvfølgelig altid for at have et kondom på sig. Det er cool med et kondom. Det er ikke kun drengens ansvar at købe kondom. Pigen har også et ansvar for at beskytte sig. Tag kæresten i hånden og køb et kondom. At beskytte sig er et fælles ansvar.